Ja, yeah, så er vi ved den nye skateboardpark, eller den renoverede skateboardpark, med det nye cement. Og ja, som I kan se, så er der bare plastik over hele vejen. Inden, udenom den på gaderne, der er bare plastik over det hele. Og er det sundt? Nej, det er det ikke. Men jeg har fået sådan en lækker lille betonkant der. Selvom jeg faktisk meget godt kunne lide det der med, at man bare kunne skate helt blødt ligesom der. Men den er også super fed, den der betonkant. Så sådan ser det ud i Sitges, syd for Barcelona. Der er en flyver, det koster ikke så meget at tage herned. Om der er bar og sådan noget. Men altså, det er jo egentlig kun med i solen, der gør en stor forskel, da det er meget varmere hernede. Ellers, og jeg kører rundt med olie, for solsikkeolie på dieselbilen. Men ja, sådan her ser den ud. Og jeg skater den. Jeg har skatet den ret tit